sindssygt at få losset det skib. Vi skal afsted om lidt. Ej, ej, ej. Og der er storm forud. Kurt, kom lige til os. Kasse, de skal fandme ikke stå der. Nej, hvor er kurs. For skuddet var en skonnert, og den skulle op mod nordvest. Alle 39 sømænd, de var klar til den hårde sø. De sejlede med guldlast fra øst og til vest. Kaptajnen var en ældre herre. Han er bare tjek på det der. En af de 39 sømænd vidste noget som helst. Kaptajnen havde valgt en kurs, de andre ikke havde tænkt. De sorte skibe svømte. Ja, det var jo ude på det mørke hav, hvor man ikke skulle tage hen. Kun sorte skibe sejler der, hvor ingen burde tage hen. Spøgelseskibet Hollænder rejser der igen. Kaptajnen slog alarm og beordrede alle mænd på dæk. De spejtede ud mod havet for at se, hvad han kunne mene. Havet blev ramt af en is. Manden op i reden, han råbte og han skreg. Den sorte hollænder, hun sætter kurs den her vej. Vi er så tabende. Spøgelseskibet holder styrmand over styrbord. Den flyvende hollænder haler ind på alle sømændene kæmpede virkelig hårdt for deres sag. Hvordan fanden skulle man vide, at dette flag det ikke kunne tages? Dette flag det ikke kunne tages? Dette flag det ikke kunne tages? Skibet gik ned med mand og mus. Spøgelseskibet Hollænder. Hey ho, hey ho, hey ho. Rejser det af igen. Hippie-ajo. Spøgelseskibet Hollænder rejser det af igen. Spøgelseskibet Hollænder rejser det af igen. Spøgelseskibet Rejser det.